Hej, jeg læser fra det gamle testamente af 1931. 1. Samuels bog, kapitel 6. Efter at Herrens ark havde været i filisternes land 7 måneder, lod filisterne, præsterne og sandsigerne kalde og sagde, hvad skal vi gøre med Herrens ark? Lad os få at vide, hvorledes vi skal bære os ad, når vi sender den hen, hvor den har hjemme. De svarede, når I sender Israels Guds ark tilbage, må I ikke sende den bort uden gave, men I skal give den en solgave med tilbage. Så bliver I raske og skal få at vide, hvorfor jeres hånd ikke vil vige, hans hånd ikke vil vige fra eder. De spurgte da, hvilken solgave skal vi give dem med tilbage, og de sagde, 5 guldbyller og 5 guldmus svarende til tallet på filisterfyrsterne. Det er en og samme plage, der har ramt eder og eders fyrster. I skal eftergøre eders byller og musene, som haver eders land, og således give Israels Gud æren. Måske vil han tage sin hånd bort fra eder, eders Gud og eders land. Hvorfor vil I forhærde deres hjerte, som egypterne og farve forhærdede deres hjerte? Da han viste dem sin magt, måtte de da ikke lade dem rejse, så de kunne drage afsted. Tag derfor og lav en ny vogn, og tag 2 digegivende køer, som ikke har båret å. Spænd køerne for vognen og tag kalvene fra dem og driv dem hjem. Tag så Herrens ark og sæt den på vognen. Læg de guldting, I giver dem med i solgave i et skrin ved siden af og send den så afsted. Læg siden mærke til, om den tager vejen hjem ad Bet Shemesh til, til så er det ham, der har voldt os denne store ulykke. I modsat fald ved vi, at det ikke var hans hånd, som ramte os, men at det var en hændelse. Mændene gjorde da således de 2 digegivende køer og spændte dem for vognen, men kalvene lukkede de inde i stallen. Derpå satte de Herrens ark på vognen til lige med skrinet med guldmusene og byllerne. Men køerne gik den slagne vej ad Bet Shemesh til. Under ustandslig brølen fulgte de stadig den samme vej, uden at bøje af til højre eller venstre. Og filisterfyrsterne fulgte den med dem til Bet Shemesh landemærke. Da Bet Shemitterne, der var ved at høste hvede i dalen, så op og fik øje på arken, løb de den glade i møde. Og da vognen var kommet til Bet Shemitten, Jehoshuas mark, standsede den. Der lå en stor sten. De huggede da træet af vognen i stykker, ofrede køerne som brandoffer til Herren. Og levitterne løftede Herrens ark ned til lige med skrinet med guldtingene, der stod ved siden af, og satte den på den store sten. Og mændene i Bet Shemesh bragte den dag brandoffer og ofrede slagtoffer til Herren. Da de 5 filisterfyrster havde set det, vendte de ufortøvet tilbage til Ekron. Dette er de guldbyller, filisterne lod følge med i solgave til Herren. Fra Astod en, fra Gaza en, fra Askelon en, fra Gat en og fra Ekron en. Guldmusene svarede til tallet på alle filisterbyerne, der tilhørte de 5 fyrster. Både de befæstede byer
og landsbyerne. Vidne det om er den dag i dag den store sten på bedt Simeitens Jehoshuas mark, hvorpå de satte herrens ark. Men Jekonias efterkommere havde ikke taget del i bedt Shemeshiternes glæde over at se herrens ark. Derfor ihjelslog han 70 mænd blandt dem. Da sørgede folket, fordi herren havde slået så mange af dem ihjel. Og Benjaminerne sagde, hvem kan bestå for herrens denne hellige Guds åsyn, og hvor vil han drage hen for os? Og de sendte bud til indbyggerne i Kiryat Jearim og lod sige, filisterne har sendt herrens ark tilbage, kom herned og hent den op til leder. Der kom mændene fra Kiryat Jearim og hentede herrens ark op til sig og bragte den til Abinadabs hus på højen, og hans søn Eliaser helligede de til at vogte herrens ark. Det var det kapitel.